Okay, velkommen til dette video. I dag så skal jeg spille noget Slither.io. Så i år Slither.io, hvad man nu kalder det, Slither. Okay, ved MMY. Kom nu, shit, det lag. Okay, kom. Jeg tror også det er lang tid siden jeg har lavet en video. Det føles det som om. Okay, det lægger for mig. Kan jeg sige til ham? Men. Og der er et leaderboard lige deroppe. Så vi skal prøve at komme derop. Dundermark. Det er så skræt til det her spil. Hvad? Der er ikke fodbold. Hvornår? Nej!